Yes, det er jo runer. Jeg sad en dag og ravrensede en kniv fra Tittenbyen Nord. Flot, flot mønster. Men så vendte jeg kniven om, for jeg skulle lige se, hvad der var på bagsiden. Og så dukkede der runer op. Og jeg tænkte, kan det være rigtigt? Det var rigtigt.